synes, det havde lidt planter i det der bønnested i Sønderland. Jeg taler, man skulle have de der små. Bortset fra, altså. Skal det være så? Hvor dårlig vejr i dag? Har dere fått vært ute i dag? Nej, vi har ikke. Nej. Det er godt at gå om sig. Den må ligge og sove i. Men ikke når jeg kjeder meg stilt. Er det rigtigt? Hvor længe sovet? Ja, men det ble jo sent i natt, ikke sant? Det er for meg jo det. Var oppe og spiste frokost da. Nå, okay. Og så la jeg meg igjen. Så. Hvad med jer? Var I ude at se byen? Nej, det er jo så der. Johannes var det ben. Ja. Jeg så. Det der var i byen. Hvor er Thomas hen? Hvor bliver han? Han er gået ud for at finde nogle barnestole. Upsa. Hallo. Sådan et stort dansk flakblad. Jeg skulle gå til at have disse flasker der. Skal flakke over. Ja, ved du hvad, han kommer lige om lidt. Fik du noget af det der mere? Ja, vi fik sådan, som vi fik med masse forskellige aften. Hvad tager alle disse flasker der? To flasker vin hver. Ja, Theodor, hvor er Theodor hen? Hvad så? Storm? Skal jeg tage den med? Hej Storm. Hej. Hej. Har du set det hele? Har du set det så? Der står butik her. Ja? Er du sulten? Så går og spise nu? Nej. Nej? Jo. Det skal du. Velbekomme. Tak. Det er flot, selvfølgelig. Ja. Nu er jeg med. Hej, Theodor. Hej. Hvad så ni? Skal du komme til mig, Storm? Skal du komme hit? Jeg vil lige tage din... Nej. Se på vinen. Gik ikke fra Norge. Den var med leker og sådan kuffert hadde Henning da var liten. Det var så billig. Som er til komme ind. Så kunne kjøpe mye. Jeg gik jo ikke tænke mig, at jeg havde opgivet det. Jeg ved det ikke. Jeg synes faktisk, man kan altid have... Nå, det kan man en stol til. Det er barnehage, har sagt. Nå, Okay. Skal du det? Kuffert? Den blå? Ja, det rød. Med masse matchbåter. skal du sidde der? Det er mødler. Skal først gik det bare fyldt. Han har jo dakken de første 3 årene hadde han sånn eller si det da, at du var så stor at du klarte å øde. Skal vi have en over den anden side? Ja, det tror jeg. Ja. Det skal jeg nok over. Kan du det? Hva da? Nej, jeg spurgte, om vi skulle flytte stolen lidt. Sådan. Sådan. Kan I sende dem lidt Ja, videre? velbekomme. Ja.